det går hen. Det ødelægger fuldstændig flowet. Jeg tror aldrig, jeg har spillet Drum and Dash en lang tid på en gang. Sådan, ikke. Jeg klarede den. Oh my god, bro. Har du den faktisk? Jeg klarede den. Ej, hvor er det en lortebane. Nej. Det er en så dårlig bane, det her. Mange items. 2.300. Og jeg har kun... Jeg fik kun 5 new bests. Jeg gik fra 6 til 12 til 45 til 88 til 100. Men den er så lort, at man bare dør hele tiden. Hvad er du så god til spillet, gang? Hvordan får du på 2,2